Jeg er i gang med Everyday Socks fra Petit Knit og er nu færdig med skaftet og skal til at strikke min hæl. Og hælen den former vi med teknikken German Short Rows, som er en teknik, hvor at vi vender og undgår at lave et hul. Hvis du ikke kender teknikken, så har jeg en video, der viser det på lidt større pinde, og jeg viser selvfølgelig også her, hvordan jeg gør. Nu ved jeg ikke, om du strikker striber, men jeg vil godt lige fortælle lidt om mine, hvis det er. De er 4 omgange, og jeg har lige strikket 1 omgang med den farve, jeg også skal lave hælen i. Jeg har fordelt mine masker her på Magic Loop, sådan så at der er lige mange masker på pinden og her omme på wiren, og det er altså så de masker her på min pind, som jeg skal lave hælen med. Og først så vil jeg lige inddele min hæl med markører her, sådan så jeg har min venstre side og midten og min højre side. Og det er lidt forskelligt, hvor mange masker, alt efter størrelse, så der må du lige lure i din opskrift. Sådan der. Og så tager jeg lige fat i mit garn her, og så strikker jeg på retsiden, og nu er mine masker jo fordelt, sådan så jeg har alle hælens masker på den her pind, og jeg skal starte med at strikke ret over alle hælens masker, så jeg strikker pinden ud. Nu er jeg henne ved den sidste maske, jeg skal strikke her, inden jeg skal vende. Jeg slipper garnet og vender rundt. Og når man laver German Short Rows, så er det altså det samme, man gør både på retsiden og på vrangsiden. Så I kan se, at mit garn det hænger ned her. Så tager jeg den første maske her løst af, ligesom hvis jeg skulle strikke den vrang, så jeg går altså ind i masken herfra. Flytter den hen på min højre pind, og så tager jeg fat i garnet og trækker det bagover rigtig stramt. Sådan der. Så ligger den faktisk som sådan en dobbeltmaske her, og det er lige præcis det, den skal. Og jeg holder godt til her, sådan så at det ikke bliver noget løst noget, og der kommer huller. Og så fortsætter jeg med at strikke vrang her, ned til den sidste maske på min hæl. Det var den sidste maske her på vrangsiden. Jeg slipper igen bare mit garn og vender rundt her. Og bruger igen teknikken German Short Rows. Så jeg tager masken over på højre pind, tager fat i mit garn og hiver den stramt bagover her, så jeg får den her dobbeltmaske igen. Og det er altid en god idé lige at tjekke, at trådene ikke ligger snået, men altså ligger sådan her. Og fortsætter i ret. Og nu er vi altså nået til de her 2 pinde, der skal gentages, hvor at vi strikker hen til sidste vending og vender igen. Så er jeg næsten henne ved den sidste vending her. Jeg strikker lige 1 maske til, så kan I se den her dobbeltmaske ligger derfra, hvor jeg vendte før. Jeg slipper igen bare garnet, vender rundt, flytter den her maske over og trækker den bagover, sådan der. Og så fortsætter jeg i vrang her på vrangsiden hen til den sidste vending igen. Så er jeg igen henne her ved den sidste vending jeg lavede. Så jeg vender rundt og flytter den her maske over og trækker den stramt bagover, sådan der. Og sådan fortsætter jeg altså indtil at jeg har vendt ved alle masker her på venstre side og på højre side, så det kun er de her masker i midten, jeg ikke har vendt over. Så er jeg ved den sidste maske, der skal vendes ved. Jeg vender rundt til retsiden, flytter den over til højre pind og trækker den bagover. Og nu begynder vi godt at kunne fornemme en hæl her, ikke? Så nu skal jeg altså lige strikke en omgang hen til omgangens start, som jeg jo har siddende her. Og vi skal selvfølgelig lige være lidt opmærksomme på, at vores masker her på siderne, de fremgår som en dobbeltmaske. Så hvis vi kigger her, så er det her jo en maske, som jeg går ind i. Jeg skal se, om jeg lige kan få den drejet her. Altså her, bare hvor
den anden pind jo faktisk sidder, og strikker den ret. Og sådan gør jeg bare ved alle sammen. Og så prøv at se her, hvor fint det bliver. Men nu vil jeg lige strikke ret over denne her side og over forfoden, indtil jeg er ved omgangens start. Nu er jeg henne ved omgangens start og skal til at forme den sidste del af hælen. Så nu strikker jeg altså ret over her, hvor jeg igen skal være opmærksom på de her masker fra jeg vendte. Og så strikker jeg ret over midten på hælen her, inden at jeg vender igen herover. Nu flytter jeg den sidste markør her, strikker en ret, slipper garnet og vender. Så før der arbejdede vi altså udefra ind med vores vendemasker, og nu arbejder vi indefra ud. Så jeg vender rundt her, flytter masken, trækker den bagover, flytter min markør, sådan der, og så strikker jeg lige vrang over midten her. Flytter min markør, strikker en maske og vender igen. Og nu strikker vi hen til vendemasken og strikker vendemasken og strikker en maske mere. Ej, de driller de der. Så tilbage her på retsiden. Hende ved vendemasken fra før, som jeg strikker en maske til og vender. Og sådan fortsætter jeg altså, indtil at jeg er helt ude og vender på den sidste maske her. Nu er jeg ved den sidste maske, der skal vendes på. Jeg vender rundt til retsiden her, flytter den over og trækker den bagover præcis ligesom før. Og nu er min hæl faktisk færdig, og jeg er klar til at strikke foden. Du skal selvfølgelig være opmærksom på, at du lige har en vendemaske her, der skal strikkes, og en her, når du strikker videre rundt. Og jeg vil rigtig gerne strikke 2 omgange, altså den jeg er i gang med, og en til, inden jeg skifter farve. Så hvis du også strikker striber, kan du lige være opmærksom på det, fordi så er jeg nemlig færdig med at strikke mine vendemasker her, inden jeg skifter farve. Og hvis vi lige kigger her, så har jeg jo strikket 2 med hvid, så det passer med de 2 omgange mere med hvid, inden jeg skifter farve, fordi jeg har 4 omgange af hver farve.